Hej hej, jeg er Benjen! Og velkommen til en video, hvor vi i dag skal kigge på nogle af de mest pinlige videoer, jeg har lavet. Mange af de her, de er rimelig cringe. Lad os bare komme i gang. De sidste sangen her faktisk, det er den, jeg selv har lavet. Man kan tydeligt se, at det er meget gammelt, fordi at det var ikke altså der var ikke noget der hed Full HD dengang. Nå ja, okay, det var stadig lige. Yes, lad os tage den næste. Okay, den her, den tager jeg uden lyd på, fordi at der var sådan noget copyright musik på. Det var ikke rigtig noget, jeg tænkte over dengang. Men her er så mig og min kammerat, og den her video handler om handymænd, som er super handy. Det er mig, det der. Og jeg er i gang med at fikse en fjernbetjening. Det er jeg rigtig god til. Alt kan jeg fikses med en hammer. Den virker vist ikke. Her der er jeg i gang med at fikse et keyboard. Og jeg ved ikke hvorfor, men vi har den her kæmpestore mukkert. Vi havde en ting, hvor vi godt kunne lide at smadre ting. Og brænde ting. Og springe ting i luften. Og så skal jeg lige teste, om det virker. Ikke, og nu virker det slet ikke. Ja, jeg tror det var det. Okay, det var en tysk video, og jeg skal lære skolen. Hvis du kom, bis mein Geburtstag. Og jeg skulle spille en pige. Jeg var meget glad. Jeg ved ikke, hvorfor der er sådan en lyd. Jeg kunne bare ikke finde ud af at lave. Og det var selvfølgelig Movie Maker, det blev lavet, ikke? Og her, der skal jeg tage mascara på. Og den er lyd, det er jo ikke, hvad fanden det er. Ekstasbisjøn! Du er livsmere. Jeg glemte det der. Og nu er jeg så, nu skal jeg cykle hen til den første ting, åbenbart. Og det gør jeg selvfølgelig på en træningscykel. Ja, jeg tror også, vi har set nok der. Men det var en tysk opgave, vi skulle lave på et tidspunkt, og der skulle vi så fortsætte en eller anden historie om et eller andet med en første eller sådan noget der. Og så skulle vi så vælge, om vi ville have et dukketeater, eller lave en film, eller om vi ville skrive et digt, eller whatever. Så den skulle bare fortsætte, så vi valgte så at lave en film. Og det fortryder lidt nu, jeg gjorde. Lad os finde en anden. Det er kort. Nå, den har så det min søn. Jamen, det lyder dejligt. Jamen, dejligt det er. Ja! Nå, men det var da godt. Hvad med lille mor? Goddag, min skat. Hej skat, hvordan har det gået på arbejde? Oh, teleportation skills. Jo, det har gået meget godt. Jamen det var da dejligt. Du har ikke godt fået en stor kø. Det er det faktisk en gyserfilm. Ja. Nå, men jeg lige været færdig med at lave masser. Du vil ikke have en bombe. Det skal jeg nok, skat. Ja! Jo, hvad er det for? Hvad sker det for? Ja, unger, vi skal spise nu. Så er der mad! Ja, vi spurgte lige fremad, fordi at historien tager mig en drejning selvhen, for der kommer et dræbermonster. Det er ved at snorke, det er lækkert for mig.
Hvad var det? Ja, og det var så et dværghamster passe. Nej. Den var syg hoved, den blev vejt. Nej, nej, den må komme noget. Den der, nej, nej, nej. Hvad er det? Hvad er det? Det fede er, at det kamera her dengang, der det var en night vision. Det er baseret på en virkelig begivenhed. Seems legit. Det var nogle af mine pinligste videoer. Jeg har flere pinlige videoer. Hvis du godt kunne lide den, så må du huske at like, og hvis du gerne vil se flere, må du også huske at like. Vi ses meget snart. Hej hej.